Det her, det er den nye Ford e-Transit. Og hvis du spørger os, så er det Danmarks bedste elektriske minibus til kørestolen. Ford e-Transitten, den kan køres som minibus på almindelig B-kørekort. Den kommer som standard med stor skærm, klimaanlæg og bakkamera. E-Transitten, den har et batteri på 67 kW, hvilket giver en realistisk rækkevidde på lidt over 200 km. Når man lader derhjemme, ja, så lader den med 11 kW, og det tager ca. 8 timer fra 0 til 100%. Lader vi på motorvejen, så kan den superlade fra 15 til 80% på 34 minutter. Bilen er indrettet med et fleksibelt gulvsystem, hvor kørestolsspændinger er integreret i vognbunden og gør det utroligt nemt at fastgøre kørestolene. Når man er færdig med at spænde kørestolen fast, så træder man blot på den røde knap, og vi er klar til at køre. Samtlige sæder i bussen kan drejes ind til siden, så man aldrig nogensinde skal bruge kræfter og energi på at flytte stolene. I vognbunden er der integreret lys, som blinker, hvis en kørestol ikke er korrekt fastspændt. Bag bussen har vi installeret 220 volt, der både kan trække en støvsuger, når bussen skal gøres ren ude på parkeringspladsen, eller når der skal laves en rigtig god kop kaffe nede ved stranden. Ford e-Transit kommer med en app, der hedder Ford Pass, hvor man ud over batteriniveau og andre ting også kan tilføje afgangstider, så både batteri og kabinen er varm, når man skal bruge det. Til de kolde måneder har bussen installeret varmepumpe og ekstra varmeapparat i bagenden, så der ikke er passagerer, der skal fryse.